Den kommer med en ekstra, kan du se det? Ja, vil jeg godt prøve. Men sådan lige her. Ja, lige for at lukke dampen ud. Det lukker altså også damp ud der, kan du se det? Hvorhen? Er det over ved skruen? Der. Herinde? Der dropper i hvert fald også vand. Hvorhen? Der. Se. Så jeg her spændt ind. Det har der altså også gjort længe. Se. Og hvor meget skal den lige strammes ind? Jeg giver den ikke ret meget. Nej! Ja, prøv at se. Mikkel, kom. Den virker, Mikkel. Mikkel. Ej, det er flot, det der. Ja. Ja. Den virker, Mikkel, kom. Ej, det er flot. Kom herhen. Hold da kæft. Det er flot, det der. Den blev ved. Ja. Ja. Det var også spænde lidt mere hen, hvis du stopper den. Og så spænder vi lidt mere. Tror du så, den kører hurtigere? Ja. Nej. Nå, nu har vi brugt dampen. Nu har vi brugt dampen. Vi skal have sådan en 8 nøgle her. Hvad for noget? Nå. Den nøgle, vi bare kan sætte for. Ja. Far, jeg tror godt, jeg ved hvorfor. Prøv at se der. Nå, vi har ikke ret med ild længere. Nej. Vil du sætte den ud? Vi fik den til at køre.